Prokhorov. Der er lidt tumult lige nu, men kan vi få historien med dig og Omar? Jamen prøv at høre. Du må lige have mig undskyld i 2 minutter. Forsegl alle torpedoer! Gør klar til dyk! Sluk alle motorer! Maskinrum, er du der? Nej, kaptajn. Gå til nødstand! Nej, kaptajn. Herre kaptajn, hvad sker der mellem dem og Omar Marzouk? Jamen altså, det er jo faktisk en meget skæg historie med mig og Omar, fordi det er jo faktisk Omar Marzouks skyld, at mit hus det brænder ned til grunden. Nej, ved du hvad, nu er lige nødt til at undskylde mig et øjeblik, fordi vi bliver angrebet og nødt til at dykke. Dyk til 40 meter! Det kaptajn, vi har aldrig været under 35! Tag hende til 40! Hej, kaptajn! Jeg kan godt dykke 40 meter! Det er meget vigtigt. Vi er fuldstændig stille nu, for det befinder sig lige ovenover os. Hvad mener du med, det er en skæg historie?